så er det tid til at smide solsejl på. Ja, hvad er det for net, vi skal have på for? Det er en Dometic Camper 400, så vidt jeg husker. Ja. Og der har jeg kørt med et andet et før. Jeg tror, det var en 300. Og så har jeg i øvrigt fået lavet en ekstra åbning i min talskinne. Først normalt skulle man sætte det på hernede. Ja. Det er jo lidt besværligt at køre gennem et sving. Så fik jeg værkstedet til at sætte det på hernede. Og det er altså ganske nemt. Jeg skal lige se, det er den. Se her. Se herinde. Det er så det eneste sted, man pumper. Så tror vi lige af her. Yeah.